jeg lige nødt til at... Skal jeg gøre det hele igen? Altså, bare vent, jeg skal bare lige se MS. Ja, men prøv, det får vi ikke noget ud af. Hvad så, mand? Ja, hvad så, mand? Så kom, hvor er din fucking kæreste? Hold da Magle. Clear! Super. Åh, nej! Død. Nej! Væk mig. Jeg løb ind et sted, hvor jeg var fanget. Sådan en eller anden bare lige ovenpå mig. I'm getting rushed. Ja. Slap det. Klappede den ene. Ja, kom bare til mig. Kom bare til mig. Klappede den anden. Super. Jeg går ind og renser. Ikke også? Yep. Jeg går ind og renser. Ja, jeg bliver ude. Jeg holder bare døren hernede. Ja, jeg er med. Hvem dig? Fik ham. Сука, ёбнули нахуй! Lader. Я 300-й легкий. Я тебя порву нахуй, сука, блядь, в доме! Han nede. Jamen, jeg skal ikke se ham der. Jeg tror, det er det. Ja. Har I fået alle 4? 1, 2, 3, 4. Yep. Super. Bitch is gonna crush me. Well, I'm all for it. Kan du sætte? I sit. Okay. She said, look, she's retarded too. Sit. Ja, det finder han bare ud af. I guess that's Russian for... Oh, fuck! Anyone can come over. You boys have to come to bed with you, yeah? I'm not going to fucking Finland. Why not? Oh my god! With a fucking retarded sweet too. What can go wrong? Just got an achievement. Got him. I think I got him. Yeah, you got him. Yeah, I neutralized Kaban for the first time. I got him with a nade! Jeg smutter fra med. Jeg håber ikke, du synes, jeg var Ja. No, not at all, bro. See you later. Okay, goodbye. Have a good one. Love you, brother. Bye, seagull. Oh my god. There you go. You got him started. Deus me. There's no way that that's a real laugh. It Oh, is. yeah. It is. Hvad har du done? Nederst. Og så bliver jeg bøffet nu. Jeg bliver bøffet nu. Oh my god. Наш ранен! Sygt nok, jeg healer lige. Ja, jeg fik en af dem. Ja. Er du indenfor stadigvæk? Ja. Ah! Угроза на 12! Er det dig? Nej. Hvor fanden er de henne? Over på din højre. Пиндос, Oh ебаный! shit! Det var en nade! Nej, jeg er død! Nej! Jo! I witness me.
Han sidder og healer. Jeg har en granat nu, bro. Jeg ved ikke, hvor han er henne. Hvor er han henne? Jeg ved det ikke. Jeg løber. Hvor er du henne, siger du? Er du gået underground? Ja. Jeg sidder i et eller andet rum med en masse døde grise i. Prøv at se, om jeg kan komme ud til dig. Hvorfor er den her NPC jo ikke 9 mm? Er det dit blod, jeg kan se alle steder? Det ved jeg ikke. Back Jeg fik ham! Jeg fik ham! Er der ikke noget? Okay, shit. Dude, jeg kommer rendende. Okay, lad være med at skyde mig. Jeg har 5 skud tilbage til min... Nå, jeg har ikke lavet den. For helvede. Fuck det her. Hvor er han hen? Pas nu på. Prepare to die! Make peace with your god, motherfucker!